det skal vi. Vi skal synge først den her første sang. Vi men det, første, men sangen stopper her, så jeg skulle lige... Nå, det var det. Velkommen her til alle jer, velkommen her til håber I vil mor jer velkommen her. Mor jer velkommen her. Vores heste trækker læsset, og det gør de rundt fra by til by. De sliner og de taber, men de rejser ikke teltet, nej. For teltet rejser. Velkommen her til alle jer, velkommen her. Vi var en gang en flok unge mennesker, der ville lave et lille cirkus. Vi ville høre rundt i hestevogne i Danmark. Historien begynder i Kleistrup for 40 år siden. Tore var en prægtig jysk hest, som ikke ville gå op af bakker. Og det ville den heller ikke, da vi trillede ned til Kleistrup for at lave vores premiereforestilling. Vi havde aftalt, at for ikke at virke alt for mærkelige, ville vi ligesom blinde lidt ind med dem, der nu bor her. Og det synes vi sådan set, det gik meget godt. Det gik rigtig godt, faktisk. Det gik rigtig godt. Det gik så godt, så folk kom ned og skulle se, hvad der foregik, og vi fortalte, og det var rigtigt, det var helt fantastisk. Og så lige midt i det hele, så kommer bedstefar kørende på sin grønne Puk Maxi fra Odense Forsorgshjem, hvor han havde overvintret. Og han var gammel cirkusknyst, og vi havde haft ham lidt med ud at køre tidligere. Så bedstefar kører midt ind på pladsen, stiger af knatterten, kigger ud over forsamlingen og siger: "Bare rolig, det er mine venner." Så Johnny han fandt 200 kroner frem med buksalommen og siger til bedstefar, sæt dig lige over på krogen. Og bedstefar, jo. Så var han væk. Og vi gennemførte vores premiereforestilling, kom hjem og blev ringet op fra krogen. At der er en mand der påstår, at han kender os. Han havde så brugt de 200 kroner, vi kan kun gætte på til hvad. Så var han gået ned i salen til opvaskningsbal og underholdt. Alt dette foregik for præcis 40 kilo. 40 kilo. 23 dage. 23 dage. Og 23 timer siden. Ikke klapsfuld. Jeg skal vise nogle af de bedste numre, jeg ikke kan. Kan man mange af det? Der var nogen, der forstod det. Måske lidt godt mærke til, hvad der ikke sker, for det går ret hurtigt. Nu må ikke få det med på den der iPad. Tryk op, uden der sker en skid. Måske lidt godt mærke til, hvad der ikke sker, for det går ret hurtigt.
her, Walla. Se på andre her. Det er rigtigt, at du bliver det er for dig. Så er det. Jeg kan lige sidde her som de andre. Hvad? Hvad er det? Kan du lige se jer? Ja, fuck, det bliver mærke for mig. Hold op med det pæs. Nej, den har ingen ben. Du er ikke. Fordi... Nej, den skal jeg... Jeg ved ikke, kan vi lige holde den? Jeg skal lige have den her, jeg skal have en trulje på, det har jeg ikke glemt. Faktisk meget vigtigt. Kan du ikke lige hive lidt i den der? Hive lidt i den der, for pokker. Det er fint, kom. Tak skal du have. Skal bare sidde. Vi får lige en bøjle i nakken hen. Sådan. Vi er gode ved dyrene her, Freja. Nå, jeg skulle egentlig lige bruge en frivillig, fordi hende jeg har, hvor hun har ikke blivet udskrevet endnu. Så... En er lige kvikket. Og hende er to sandwich og fire solvandere. Nej, nej, du kom her. Kom her og hjælp mig. Kan vi hjælpe mig? Jeg skulle lige komme. Kom i den her. Publikum kræver mere og mere nu om dagen. Nå, det er du. Nå, nu skal du se her. Hvor gammel hedder du til fornavn, eller hvor bor du til efternavn, eller har du bare bagnavn? Du skal lige holde med den her. Du skal klemme det, ikke også? Ja, så klem sådan der. Au, fru pokker. Pokker da. Jeg holder den fast. Sådan. Ja, bare smil, det er godt. Hvor gammel hedder du? Eller hvor bor du til fornavn, jeg har bare en lige mig. Freja! Jeg vidste sådan set ikke, der var nogen, der opkaldte efter os. Men han kan blive forbavset. Var det ikke flot tanke? Ja, det synes jeg ret. Jeg har selv fundet på det. Jo, det synes jeg, du skulle sige. Nej, det tror jeg ikke på. Nej, det lå du selv at bilde hende ind. Så da du holder lige den her, så skal vi trylle, fordi vi skal trylle et kæmpe store højdyr frem. Kender du nogle højdyr? Giraf. Nej, det er jo okay. Det. Jamen, jeg synes, I kræver lidt meget i dag. Okay, vi tager en giraf. Og vi lige have min fjernbetjening frem til. Ja, det er en tryllestav, det er faktisk. Hop! Har du nogle nye batterier? Ja, I skal bare lige hjælpe med at sige hokus, pokus, filiokus, fordi han kan på en hundkat lige en musikat. Vi kender den godt, den er indspillet. Ja, skru lige lidt ned igen. Så. Så skal vi se, om der er en giraf. Du skal bare ryge med smil, ikke? Hvorfor er jeg? Godt nok et flot navn. Det har vi haft en ged der en gang. Det er faktisk rigtigt. En ged? Ja, det er fordi cirkuset det er opkaldt efter en ged. Vidste du ikke det? Nå, det var en fin ged. Nu skal vi lige... Er der nogen, der vil se giraffen? Ja! Det var for lidt. Hvor mange? Undertal. Okay. Så må vi jo have den op. Så skal vi også klappe helt vildt, ikke også? Jo. Ja. Ja, ikke endnu. Er I klar? Og så tager Freja giraffen op, hvis du har arbejdsvensker mere med. Og så klapper vi! Tænke. Jo, der var lige to her. De er også tvillinger. De har delt. Er I ikke tvillinger? Trillinger? Nej, firlinger. Rødder. Familie. Så har de i hvert fald
samme trøje på. Det er bare lige for at sige det. Men nu, vi skal trylle et navn. Vi skal trylle en kendt. Er der nogen her, der kender nogen, der har kendt en sanger? En kendt sanger? En eller anden sanger? Kender du en sanger? Ja, godt. Tak. Du skal bare lige nævne det. Nej, det kan du ikke. Det er uforsnit, siden jeg. Ja, nej, bare en sanger. En, der kan synge. Det behøver ikke være her forklaret, fordi vi kender ikke så mange af dem her. Kender du ikke en rigtig berømt en? I kom langt ud på landet, hva'? Vi skulle ikke have startet det her. Bam! Rasmus Tvebak! Yeah! Jeg tænkte nok, det gjorde jeg den her bæreposter inspireret. Vi har det tankelæsning, vi har det virkelig, vi har gået op her. Det virker, både der og der og der og bare vent. Nu skal man trylle billedet frem af Rasmus Tvebak. Og I skal bare tænke på ham. Tænke, det er godt, du gør det fint. Så kommer et billede ved hjælp af tankeoverføring. Af Rasmus Tvebak. Tvebak, 2 måneder gammel. Hvem er det? Det er David. Nej, det er Medina. Så er det ikke ret mange billetter. Så skidt med det. Det er derfor, jeg har fået et lille... Nå, det er lige meget, vi tryller bare noget væk. Det kan gå hurtigt. Vi tager en ketchupflaske, og så tryller vi lige det. Så siger vi lige 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wow! Så er det væk. Ja, det var det. Ja. Kan man ikke holde i kvaliteten, så kan man sænke niveauet. Jeg tror ikke, der var nogen, der forstod det. Hvis du dropper mig her, så går jeg ud og får dig. Hoppa! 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 Hoppa!
De er alle sammen gråt hår og skæg. Ja. Ja. Ja, du kommer. Danske landskab. Hun har de store vilde borger. Ja, han kom. Ja, han. Thank you.
Ja, tekstet for døve. We'll be right back.
begynder at pakke lidt sammen. Hvad tror du egentlig, er i gang med? Ja, det ved jeg da virkelig ikke. Så kan vi ikke grine af hende. Hun gør det samme i næste forestilling også. Der er en herovre, der står også Happy Mind. Skal jeg komme over til dig? Jeg tænkte, hvis jeg holder fast i kanten, så kan du bare proppe helt dig ned. Og fordi vi har, herovre har vi Tonne Trefoldigo.